Det her indslag er sponsoreret af Danske Spil. Alle i lørdags, da vi spillede mod Sønderjyske, ja. der kom du på tavlen. Ja. Rigtig, rigtig godt mål, hvis jeg skulle sige det. Hvad synes du selv? Jamen, det var selvfølgelig dejligt, og det var et fint mål, efter at vi var kommet bagud. Det var lidt en trodsreaktion, tror jeg. Det kan være, at jeg skal have nogle flere af dem i fremtiden. Men det var i hvert fald dejligt, og det var en god følelse. Og forhåbentlig skal der ikke gå så lang tid, før jeg scorer den næste. Den jubel, du laver, og de jubler, hvis det egentlig hedder det i flertal, når det er, du har scoret et mål, så er det jo fuldstændig fantastisk. Altså, det er næsten som at kigge op på det billede, der er deroppe bagved. Nu er det så ikke en jubel, men mere sådan en, den der vrede, der kommer ud på en eller anden måde. Altså, hvad, kan du prøve at fortælle, sådan, hvad er det, der kommer ud der? Ja, det er vel mange ting, tror jeg. Det er en masse følelser, en blanding af forskellige følelser. Lige her var det, fordi vi var kommet bagud og fik forholdsvis hurtigt udlignet. Det var selvfølgelig, ja, som jeg sagde, lidt en trodsreaktion og selvfølgelig glæde blandet med lidt irritation af, at vi fik målet imod os. Så ja, det var en blanding af følelser, og så måske også lidt, fordi det er så lang tid siden. Men er det sådan nogle ting, hvor du også nogle gange føler, at det er det, du skal vise for de andre drenge? Altså, det er jo ikke nogen hemmelighed, at det er nogle unge nogen, du løber og spiller sammen med. Altså, skal man nogle gange lige vise det med, hvem der er handløven på en eller anden måde? Ja, det er jo selvfølgelig, mit job også, og skal vise vejen på en eller anden måde. Og når jeg kan gøre det en gang imellem ved at score et mål, så er det selvfølgelig også fint, men det gælder lige så meget om det der med at rejse sig fra når man har været lidt nede. Og ja, det var så lidt det, jeg gjorde der.